Vi siger goddag og farvel, vi siger goddag og hej med dig. Forældre-barn-holdet synger sammen 1 time om ugen, og vi har det super sjovt, når vi laver sangleje, danser, vifter med tørklæder eller spiller på rasleæg. Formålet med vores forældre-barn-hold er, at børn og voksne synger og hygger sig sammen, og at børnene bliver bevidste om musik og deres egne sangstemmer i en tidlig alder. Jeg synes, det er utroligt dejligt at have noget kvalitetstid, hvor det bare er mig og ham, og hvor at det er os to, der laver noget sammen. Og så er det hyggeligt med de andre børn og de andre forældre. Mange børn mellem 2 og 5 år er mest trygge, når mor eller far er i nærheden. Og på forældre-barn-holdet kan vi både tilgodese behovet for tryghed og glæden ved at være sammen om sang, dans og musik. Både børn og voksne lærer en masse, og så har vi det super hyggeligt og sjovt.